Det er så byggepladsen. Vi springer her om bagved jo. Og så er det jo der, han sorterer stenene. Jeg har valgt den her uddannelse, fordi den giver god kombination mellem teori og praktisk arbejde. Og man får større indblik på, hvordan forholdene er heroppe i de arktiske egne. Og uddannelsen foregår jo også heroppe i Grønland, lige nærheden af naturen. Det er også det, som man også kan lide. And the next step would be to look at the toxicokinetics and dynamics. That means how the contaminants act within organisms, how the adverse effects are caused in organisms. Det var spændende og overvældende, men også noget, man bare bliver bidt af med det samme. Fra dag et, hvor jeg er solgt. Jeg er født og opvokset i Grønland, og føler mig meget hjemme selvfølgelig. Men det, at jeg kunne kombinere uddannelsen, at jeg kunne tage halvdelen i Grønland og så halvdelen i Danmark, det gjorde, at jeg fik to verdener i samme uddannelse. At jeg fik noget grønlandsk byggeteknik og grønlandsk natur, sammen med, at jeg fik noget tekniske kundskaber i Danmark. Tillykke til, jeg synes, det er en flot hytte, tror jeg, det bliver en flot hytte. Arktisk teknologi er som udgangspunkt en bygningsingeniøruddannelse, men som navnet siger, så er den rette mod at arbejde i de arktiske områder. Og vi har en meget bred definition af bygningsingeniør, så vi går helt fra miljø og planlægning over til at arbejde i fjeld. Dynamitten, når den bliver tændt, så tænder den altså. Og hvis ikke der er plads til at gå den vej, så finder den anden vej. I dag har vi haft en projekt om sprængstenene. Dens form, den er, og hvilket materiale det er, og hvad det kan bruges til. For eksempel til vejbefæstelse og til havneopbygning og alt muligt. Man får meget indblik på, hvordan man gør i praksis, og teorien bag det. Det er spændende. I Sisimiut har vi en meget praktisk tilgang til undervisningen. Vi har store tværfaglige kurser, som tager udgangspunkt i en praktisk case, og der er meget feltarbejde ude i naturen, men også i samarbejde med kommunen. Og så kommer der forskellige eksperter op og underviser studerende inden for deres område. I skal finde 20 sten, der har bredde mindre end 12 cm og smide i jeres spand. Når man kommer til DTU i Lyngby, så er det mere traditionelle fag, man følger sammen med de andre studerende i Lyngby. Så de kan lægge de fag, de får i Lyngby, ind i den arktiske ramme, som de har fået i begyndelsen af studiet. Jeg synes selv, det er den perfekte kombination, fordi det bliver aldrig kedeligt. Altså, når du er halvvejs ind, så kommer der noget helt nyt. Og du skal også være vågen for at kunne klare den her uddannelse. Her i Lyngby har det mest spændende været et specialkursus i fremtidens Grønland, hvor vi arbejder med minedrift og hvordan det implementeres i Grønland. Om det skal være huhaj af vilde dyr og billig arbejdskraft, eller om han gør det mere bæredygtigt med grønlandsk arbejdskraft. Man er nødt til at tænke anderledes, når man bygger og planlægger de arktiske egne. Med hensyn til byggeri, så skal man tage hensyn til vejrforholdene. Der er masser af sne, som tynger ned på bygningerne, og kraftig blæst. Og når man anlægger, så har vi permafrost. Og der kan ske det, at permafrosten tør, når man bygger ovenpå den, og så synker huse og veje. Så det skal man have kendskab til.
Udover det grundlæggende i byggeri, så kan man specialisere sig inden for byplan og miljø, som sigter specielt på planlægning i det arktiske område, som er meget forskellig fra, hvad vi kender i Europa, fordi der er spredte bysamfund i et meget stort område. Og så er der miljødelen, som også er helt specielt i de arktiske områder på grund af infrastrukturen. Hvad er motivationen for at kigge på geologien som ingeniør? At strukturen på fundamentet ikke knækker. Geologianlæg og råstoffer sigter blandt andet på den fokus, der er på råstofudvinding i de arktiske område, men den sigter også på at lave anlæg nede i fjellet, som for eksempel til vandkraftværker. I forbindelse med en ny vandkraftværk i Ilulissat, der skal der udvikles infrastruktur i Ilulissat by, og det har jeg så byggeledelse på. Jeg synes, det er meget spændende, og jeg har været lidt involveret i den her projekt med vandkraftværket langt hen fra simuleringsfasen til nu i byggefasen. Opgaverne spænder fra VVS til L endda, til konstruktion og æstetik, og man skal kunne lidt af hvert, og det synes jeg er meget udfordrende og meget sjovt faktisk. Jeg bor i Abisok Ingeniørkollegium. Jeg kan godt lide at bo der. Man har det hele for sig selv. Og så er der også fællesrum, hvor man kan samle sig med sine klassekammerater og hygge sig med hinanden. Jeg synes, skolen var spændende, og man har lært rigtig mange ting. Men det er nok mest fritiden, der har sat sit præg. Den bedste oplevelse, jeg har haft i Grønland, det var, at jeg fandt min kæreste deroppe. Der står der alt. 21 højde. 22. Jeg drømmer om, at når jeg bliver færdig, at jeg skal arbejde ude i felten. Jeg vil helst arbejde med miner, eller med olie efterforskning, eller alle mulige slags anlæg. Ikke noget med bygninger, men selvfølgelig skal jeg også kunne arbejde med bygninger, men mest måske om biologi og mineralforekomster og sådan nogle ting. Jeg vil gerne til Grønland og arbejde, sandsynligvis i en kommune som kommunal planlægning. Jeg synes, det er rigtig spændende, og der er store udfordringer i at lave en fornuftig planlægning, specielt nu, der kommer andre spillere på markedet i form af mineudvinding og olieudvinding. Woo-hoo!